Hvad så, lige Gaming Ammunition? Det er mig, Steffen. Og velkommen tilbage til Alien Isolation. Vi skal fortsætte. Vi må lige se her, hvad vi skal. Gain direct access to the Apollo core. Altså få direkte adgang. Hvorfor er der en safe station mere herinde? Hvorfor er der det? Nå, det var der vi var inden før. Okay, pff, du er dum, Steffen, nogle gange, så er du altså ikke lige så klog. Godt. Vi har stadigvæk kun strandbatonen. Ja, vi har. Dammit. Måske skal vi derned. I don't know. Der var et eller andet, jeg ville først. Nu kan jeg ikke huske, hvad det var. Ej, Steffen. Der var et eller andet, jeg ville. Kan ikke huske det. Use Security Access Tuner. Den igen. Ej, mand. Det er mange gange, vi har brugt den. Åh, den er svær at finde. Der. What? Det forstår jeg ikke. Det kan ikke gøre så hurtigt. What? Nu står der 2 ud af 3. Det vil sige, at jeg har gjort det rigtigt. 2 gange, eller hvad? Okay, nu skal jeg se, hvor er den henne. Den er lige ved siden af. Kom nu. Der. Nej, what? Yes, it's too damn tight, for fuck's sake. Nå. Så skal jeg bare hele vejen rundt nu. Security is too damn tight. It's too damn tight. Hvad kan vi ellers gøre? Use button. Du kan selv være et button. Er der noget, vi kan have om? Det tror jeg, der er. Skal vi bare prøve igen? Der var os. Den siger ikke så meget, vi skal. Altså, det viser bare den her cirkel rundt om, hvor vi går. Men vi kan jo ikke... Prøv lige en sidste gang. Vi kan gøre, det går alt for hurtigt. Prøv så, jeg kan ikke engang finde den her. Der er nogen, der skriver til mig. Jeg kan ikke engang komme hen på den. What the fuck? Nå, det er lige meget. Så må vi finde noget andet. Noget vi kan gøre. Det er ikke særlig sjovt. What the fuck? Vi prøver at gå ud her og se om der er noget. Nå, det var her vi kom fra, var det ikke? Prøv at gå ud her, så. Jeg vil prøve at trykke på knappen her. Det er altid sjovt. Tryk på knapper. Kan vi så også trykke på de her knapper herinde? Eller den her knap herinde? Det kan være, det gør et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad folk det skulle gøre godt for. Det ser ikke ud til, at man kan trykke på dem igen. Jeg ved ikke. Er det bedre ved det her? Signal lost. Gør det bedre? Nej, det gør det ikke. Øj, mand. Jeg er fuldstændig lost. Find a way to reduce Apollo security capabilities. Find a way to reduce. Jeg skal finde en måde, vi kan formindske. Jeg gætter på, at det ikke er herinde. Det er garanteret derude igen ved de lorte robotter. Jeg gider det bare ikke. Fucking hader de robotter, mand. Prøv at bare gå ud. Det er lige meget. Hvor er hullet henne? Der. Prøv at gå ud igen. Og så jeg kan ikke trykke på knappen mere. Hov, hvad med det her? Kan jeg bruge dem nu? Det kan jeg godt. What? En inertial damping. 0G. To balance values.
skal give dem balance. Det kan man jo ikke. Det kommer aldrig til at ende godt, det her. 52, 51. Nej. 47, 56. Åh nej, jeg hader matematik. Så 47, 56. Hvad betyder det? Prøv bare at trykke. Sådan. Locked. What? Var det fordi, jeg gjorde det for meget? Jeg hader matematik. Og selv simpel matematik, det kan jeg ikke finde ud af. Det er sådan noget med, at hvis jeg kommer ned i Netto, så skal du give 3 kroner. Ja, vær så god. Hey, har du 3 ører til overs? Hvad? Hvad snakker du om? Eller, kan du give mig 1,5 kroner mere, fordi jeg skal nemlig give dig 5 kroner tilbage. Hvad? What? Det giver jo ingen mening. Det gør det jo nok, men jeg forstår det ikke. Kæft, du snakker meget, Steffen. Det er ikke bedre nu, vel? Oh, jo, det er. Jo, det er. Det er bedre. Hvorfor er det det? Nu er jeg blevet nervøs efter, om vi overhovedet når det. Den er der. Den er der. Åh, mand, der er mange. Ej. Prøver vi igen. Nå. Den. Og den. Og den. Nej, jeg er ikke hurtig nok. For helvede, mand. Den. Og den sidste, den. Please. Yes. Haha. Consult with Apollo. Hvor? Det hele ryster. Hvad skal der ske? Vi skal derind. Hvor kommer vi ind henne? Ja. Hallo? Grete? Lyset tænder det hele. Kan vi... Tror godt, vi kan komme ind nu. What the fuck? Hvad sker der? Det her med højdeskræk og alt muligt, jeg har. Nu skal jeg kigge ned, Steffen. Hov! Cutscene! Nej. Jo. Så ser vi lige den. Åh, en nice gaming station. Skal vi spille Pac-Man? Det siger jeg, what the hell? 2 days after we left. You're kidding me. Sons of bitches. It isn't on the damn station. Creature no longer on Sevastopol. Jeg forstod jeg ikke lige noget af det her. Eller ikke. Investigate central reactor. Investigere den centrale reaktor. Men det vil vel ikke sige, at alien den er her. Grete? Er du kommet herhen igen, Grete? Er du kommet herhen igen, Grete? Gemmer mig lige. Høje lyde! Jeg kan ikke lide dem! Det betyder ikke, at Grete hun er kommet herhen igen, vel? Står jeg skal ikke gå der? Nå, jeg kan gå ned her, okay. Det kan du selv lære. Better worlds. I bygger ikke en skid nu. Takket være Grete, hun har ødelagt det hele. Der er længere ned. Eller højere ned.
Hvad er det for noget, det her? Hvor? Oh, der var en computer. Sevastolink. Hvis I vil læse det her, så husk at trykke pause. Hvis I vil læse det, der er en del at læse. Der er rigtig meget at læse. Vi kan lige så godt læse den her. Keep things quiet. Spreading its ransom with the violent Yutani boy out. It's more important than ever that the flight recorder handover goes without a hitch. Cool. Der var ikke mere. Okay, jeg skal også lige sige, at jeg har haft sådan nogle dutter på min controller, som gør, at jeg lettere kan bevæge mig rundt, i specielt når jeg spiller FIFA. Men jeg har taget de dutter af, og nu føles det bare ligesom, om jeg ikke kender controlleren igen, så hvis jeg synes, jeg styrer sådan lidt underligt, så kan det godt være derfor. Hvad er det her? To engineering and beyond. Trophy, det hedder consultation. Okay. Jeg tager, hvad jeg kan få. Da, så kan jeg lige sige tak til jer, der ser med, mens den lå der her. Tak til jer, der ser med. Jeg er glad for, at I ser med. Det er et spil, jeg elsker at spille, det her. Jeg kan godt lide, at det er sådan lidt stealth-agtigt, og man skal bevæge sig langsomt og sådan nogle ting. Det kan jeg godt lide. Nå. Hvad nu? Wow. Kæmpe fan. Apollo's running on Wayland Yutani protocols. Is what? Seekson sold out. Wayland Yutani are in control of Apollo now. It's refusing to lift the lockdown. It says there's something up with the reactor. You're from the company. Tell it you don't give a shit and to do what you say. Sorry, Ricardo, but I'm small fry. Me, Samuels, Taylor, we all are. Guess if we amounted to anything, Apollo wouldn't be so ready to see us killed. Investigate the central reactor. Vi skal helt ned, længere ned i sindet. Oh, fuck, lad mig gå ud for helvede. Okay, vi skal nok ud her. Hello? Safe station? Oh. Det sagde bip. Der er en safe station derhenne. For det er, jeg begynder at pille med noget af alt det andet her. Uh-oh. Der var en robot derude, det så jeg selv. Der var sgu da en safe station her. Hvordan kommer jeg hen til den? Kan jeg ikke kravle over? No, I'm doomed. Hvem er her? Vi hører lidt den her imens. Finder en vej. Synthetics are on the fritz, so I found some guys to help me out. I sent one of them into a manufacturing room, but he never came out. Every door is locked, and he sure as hell couldn't fit through the air vent without a fight. We don't know what to do. It doesn't seem right to keep working without looking for him, but there's nowhere to look. Our ship's over soon. I'll report the incident to Waits and the Marshals. Okay, jeg tror bare, vi giver op til at komme hen til den der safe station. Det ser ikke ud til, at vi kan. Lige nu i hvert fald. Power up tram systems. Sure thing, Johnny. Sådan. Det var den. Var der flere? Der er sgu da ikke nogen steder her, jeg kan gå hen, er der? Oh, der var noget her. Activate tram. Du kan selv være en tram. Fandme selv være en tram. Og så sidste gang. Sådan. Oh, tak for det. Det var bare det, jeg skulle lide. Ser man det. Save game. Ja, tak for det.
Nå, lad os prøve at se, hvor vi så skal hen nu. La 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 la, er du her, Grete? Er du her, Grete? Eller har du nogen venner, vi skal snakke med? Hov, der er sådan en ting. Sådan en sensor. Så jeg går ud til, at der er nogen. Hå! Nej, lad nu være! Climb, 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 climb. Følger han efter mig? Han er væk, er han ikke? Hvor fanden er han henne? Hallo? Robotmand! I don't understand what you're doing either. Hvem er her? Hvor fanden er han gået hen? Er han ikke derude? Hello? You're not going to catch me! If I catch you first. Okay, vi prøver bare at gå videre. Han tror, han ved, hvor jeg er, men det gør han ikke. Jeg ved heller ikke, hvor han er. Så det er jo det er jo en god strategi. Hvor er han derude? Jeg tror, han er lige derhen i døren. Hvad skal vi egentlig hernede? Og bolt gun ammo, hvad fuck? Hvad skal der ske? Han er derude. Shit. Der var han med. Nej. Haha, you didn't see me, because you're fucking stupid. Dumme svin, mand. Jeg tror, der var en pistol derinde, men nu gider jeg ikke søge efter den. Det er lige meget. Fordi prøv at se, hvor langt vi skal. Vi skal helt derned. What the fuck? Prøv at se, hvor stort det er, alt det her. Det gider jeg kraftedeme ikke lege med. Vi prøver bare at komme derned. Og så se, om vi kan få vores våben igen. Men selvfølgelig, hvis vi kommer ud lige med det samme her, så kan vi lige så godt søge lidt rundt. Hvem der han kommer hernede? Lortebord. Tror jeg ikke, han gør. Men der er sådan en sådan webcam der, sensor. Hvordan kommer vi helt derhen? Kan vi komme ind her? Hallo? Jeg har nogen! Eller noget? Compound. Der er alt muligt godt her, ser det ud til. Var der nogle robotter eller noget? Hov, use, hvad er det? Åh, det var sådan en ny ting der. Så der er cutting torch upgraded. No. Hvor er han henne? Okay, det gælder lige om at tegne det her åbenbart. Nå, men nu har jeg da fået upgradet min den der ting, torch ting. Vi gjorde det! Nu skal vi bare lige se, hvor den går hen. Kom du tilbage igen? Du går ikke hele vejen rundt, gør du? Nej, stopper der. Når vi det? Selvfølgelig gør vi det! Vi er pro! Det er regnet med. Steffen, han er pro Steffen. Har vi nogen her? Eller noget? Nogen eller noget? Hvor fuck er det her? Iron torch. Jeg skal lige se, om der er noget her. Som jeg kan tage. For det kunne egentlig være rimelig fedt, hvis det var, at jeg kunne få nogle våben igen. Åbenbart ikke. Så prøver vi.